Mit navn er Christian, og jeg har nogle agenturer her i Danmark. Nogle italienske brands inden for lys og møbler og interiørting. Så jeg har et lille kontor herude og et showroom, hvor vi blandt andet står i nu lige i øjeblikket. De produkter, jeg har med at gøre, de bliver distribueret via nogle nøje udvalgte forhandlere. Og produkterne bliver også brugt hos forskellige arkitekter og indholdsarkitekter. Men når produktet skal ud til den final customer, så skal de distribueres via de her nøje udvalgte forhandlere. Og der har jeg et super godt samarbejde med Solutions, som kender til produkterne herfra. De har en rigtig god viden omkring de produkter, i hvert fald jeg har med at gøre. Men de har også en bred palette inden for interiørdelen. Og de er, i hvert fald det, jeg har haft med dem at gøre, super troværdige og nogle gode mennesker. I showroom, vi står i her, er der en del lamper fra Luciplan, italiensk brand. Og de er enormt stærke på deres design og deres materialevalg. Så hvis man har interesse for italiensk design og spektakulær materialevalg, så kan man se nogle af Luciplans helt igennem fantastiske belysningsprodukter. Meget af lyset her, det er sådan noget dekorationslys, så der er ikke så meget teknisk lys, men mere dekorationslys. Altså med en ledning, og så er det forholdsvis nemt at installere. Så er vi udfordret på belysning, eller måske lys og akustik, jamen så har jeg i hvert fald en masse produkter, som kan afhjælpe problemet, og det kan jeg gøre i samarbejde med Solution.